Disney Channel præsenterer Hvem sagde det? Dove og Cameron, jeg læser replikker op fra Descendants 2, og I skal fortælle os, hvem der sagde det. Er I klar? Klar. Lad os komme i gang. Det er det, vi kommer fra, og vi gjorde alle, hvad vi måtte gøre for at overleve. Ivy. Det er det, vi kommer fra, og vi gjorde alle, hvad vi måtte gøre for at overleve. Jeg er den bedste. Jeg slår dig. Er det bare mig, eller er det virkelig dårlig smag? Jay. Er det bare mig, eller er det virkelig dårlig smag? Det var mig, det var mig. Og jeg har dig. Ja, måske var det unødvendigt, men åh, hvor var det dog sjovt. Uma. Ja, måske det er unødvendigt, men åh, hvor er det dog sjovt. Næste citat. Du kan fjerne pigen fra øen, Ivy. Men øen vil altid være i pigen. Ivy, du kan fjerne pigen fra øen, men øen vil altid være i pigen. Jeg sagde Ivy. Det kan I da godt huske. Hun kaldte hende for Splice. Åh, oh, gud, ja. I nu må ikke engang tale ud. Det kan I da godt huske. Hun kaldte hende for Splice, og det navn hang ligesom... I ved. Okay, godt tilbage. Jeg er tilbage i spillet. Ser jeg tyk ud i den her vest? Booster! Ser jeg tyk ud i den her vest? Den burde du have svaret på. Det var den eneste, jeg skulle have fået. Okay, ja, det er fint. Og så er quizzen slut. Dove og Cameron, I fik 5 ud af 6. Det er irriterende. Tag det ikke så tungt. I svarede kun forkert én gang. Tak fordi I spillede Hvem sagde det? Se Descendants 2 på Disney Channel.